Jeg tror, der kommer mange flere ting, du skriver om i det her nu. Hold da mund. Det bliver en lang sang. Hold mund. Jeg kan ikke snakke om det allerede. Nej, det var godt. Hvad? Hvor er du fed? Ja. Du skal da være pædagog, når du bliver stor. Ja. Så kan være på nogle vilde unger, man får. Martin han sidder og snakker til dig. Jeg ved godt. Jeg forstår ikke, du der siger. Nå, det lyder som om vi godt forstår hinanden. Ja. Nå, men næste gang, så kan I godt få en pige, så kan jeg kommunikere med hende. Så kan hun få ting. Ej, det er altså nødt til at lige have på video. Det var helt vildt. Jeg har selvfølgelig ikke mere strøm på. Ej, hvor er det tror det. Hvad? Du har altså også nok brugt alle dine snakkemuskler for i dag, da. Ja. Nu kan han snart ikke mere. Hvad? Jeg vil gerne, men kan ikke. Man kan mærke det og helt om med ryggen af han. Men det kommer ikke noget. Kan ikke. Nej, nu kan vi ikke mere.